Ja, det plejer at gå okay. Jo, jo, det er fint. Hej, alle sammen. Velkommen til, skal jeg sige, Zoe og Filles kanal i dag. Fordi jeg skulle egentlig have lavet noget andet her på den her torsdag. Vi er meget altid herude i Kastrup, og der er desværre sket noget, nogle omstændigheder, som gør, at jeg vil vise jer det her i dag. Det kunne måske også være interessant for jer. Som nogle af jer måske ved, så har jeg både projektor i soveværelset og i stuen. Det er den samme projektor, vi har. Det er en BenQ W1070. I går nat sagde det kabang, og så eksploderede den der pære op i projektoren. Det gør den. En pære er lavet til at eksplodere. Det var ikke så voldsomt som sidste gang. Sidste gang var der et kæmpe brag, og glasset eksploderede 1000 stumper ind i projektoren. Man kan også godt se det. Nu når vi kommer til at skille den ad, så kan man se, at det er indkapslet. Netop fordi de her pærer, de eksploderer, når de er over deres levetid. Og sådan en pære varer omkring 4-5.000 timer. Jeg tror, vi har kørt den her pære 8.000 timer, så den har kørt godt i bund. Det sagde bang. Så vi skal have projektoren ned, og så skal vi have skiftet pæren, for jeg var så smart sidste gang, at jeg købte to pærer. De er desværre lidt dyre. De koster omkring en tusse stykket. Men så er der altså også mange timers arbejde i det. Men prøv lige en gang at se. Den sidder altså heroppe. Hvis Zoe, hun hjælper mig i dag. Tak, skat. Der sidder en BenQ W1070. Det er en fuld HD DLP-projektor, som har et super, super godt billede. Jeg ved godt, der findes 4K-projektorer i dag og sådan noget. Men det har vi altså ikke råd til, og det er fint ind til soveværelset. Jeg har sat en plade på sengen, og så har jeg tænkt mig at kravle det op. Ja, oh my god. Du samler mig lige op, hvis... hvis jeg ryger helvedes til, jeg skal have en umbraconøgle, så tager jeg lige min sokker af, så jeg ikke glider. Jeg har lavet det her før. Altså det her trick med at stille mig herop. Det plejer at gå okay. Jo, jo, det er fint. Jeg har det, skat, tror jeg. Jeg skal lige op og... skal de op og have løsnet det her? Skal jeg gribe noget? Nej. Jeg tror, så hun spørger, om hun skal gribe noget. Det ryger ned i sengen. Nå. Hvor mange skruer var det? To. To skruer. Wow. Hold så gerne. Thank you. Ja, vi klarede den. Jeg tager lige min superblæser, den her USB-C-blæser, som I har set mig bruge. Den tager jeg lige og blæser ud på altanen. Det kan jeg også lige vise jer. Og så skiller vi projektoren ad, og så skal vi altså skifte den her lampe ind i. Ja, det her det er et virkelig godt stykke værktøj. Det er sådan en batteridreven blower, sådan en lille blæser. Det er altså en rigtig god investering. Jeg skal nok linke til den nede i beskrivelsen. Det er nok en af de fedeste ting, jeg har købt, hvis man laver computer og sådan nogle ting. Til at blæse alt det der møgstøv ud. Der er sikkert også støv i den her, og måske også nogle møgdyr, der har fundet vej ind i den her. Men lad os få den blæst. Og så fuld speed. Oi. Ja, skal vi bare have skilt dyret ad og se, hvordan lampen har det. Jeg tror ikke, den her er eksploderet i 1000 stumper, men et ordentligt knald gav det i hvert fald, hvis jeg kan huske, hvordan man skiller den ad. Ja, hvis jeg husker rigtigt, så er det vist ikke så svært at komme ind i den her. Der sidder en enkelt stjerneskrue her, og ned under det her dæksel, der mener jeg altså, at den her lampe sidder. Det kan også være, at den lige skal rengøres dernede. Og så kan man vist række det her dæksel af her. Sådan der, ja. Og jeg kan allerede høre, det rasler. Hvis, skal vi lige, jo, prøv lige at se med glas, der er her. Kan se det? Det ved jeg ikke, om I kan se, men der er en masse glas her.
så det skal man altså lige passe lidt på. Selve den her lampe, den bliver 300 grader varm, og den ligger indkapslet i sådan en metalkasse her. Og så kan man altså tage, jeg tror, der sidder en enkelt skrue her, og så sidder der sådan en lille vippehåndtag her, og så kan man altså hive hele lampen op her. Her, der sidder sådan en vippehåndtag, der låser fast. Og så vælter det ud med glas, fordi den er fuldstændig eksploderet ind i den her pære. Man kan altså også godt købe pæren separat. Det kræver så, at man skiller selv hele huset ad. Men det vil jeg altså ikke. Man skal ikke røre med fingrene på sådan en her. Den bliver 300 grader varm. Er der fedtfinger på den her pære, når man tænder den, så eksploderer den øjeblikkeligt. Så jeg har altså købt et færdigt stykke produkt. Jeg har købt en ny pære, som er indkapslet i hus. I lige kan få lov til at se. Vi skifter den ikke nu, fordi jeg skal lige have rengjort huset derinde. Men her er så det nye. Og det er altså meget, meget gelinde, at man holder på det her, for det er noget meget, meget følsom grej. Og her har vi så den nye pære, whoopty, som altså skal i projektoren. Den passer vi lige meget, meget på. Og ja, så er den her projektor fyldt med glas. Masse glasskår. Der ligger noget pære der. Og jeg kan huske sidste gang faktisk, der lærte jeg det på den hårde måde, at der var noget glas, der var eksploderet ind i projektoren, ind i blæseren. Der sidder en blæser mere herinde, og der var altså et stykke glasskår, som stoppede blæseren. Så den kørte kun et par minutter, så blev den for varm, og så lukkede den ned. Så det skal jeg selvfølgelig have tjekket i dag. Så nu gør jeg den lige ren, og så monterer vi altså den nye lampe, for jeg skal lige have det sidste glas ud af projektoren. Sådan, så tager jeg lige en anden klud. Og det er sådan set mere for ikke at rise bordet, ellers så får jeg simpelthen en mega skideballe af min kone. Sådan. Og selvfølgelig ikke røre ved noget af det her lampeglas. Det er simpelthen en no-go. Og det er sådan set ret nemt. Det er bare. Men der er endda skrue med også til at montere over den anden side. Der sidder plus og minus, han har sagt, den skal jo bare have 230 volt. Så huset ned, og så lige finde stikket. Og så lige mærk, den går ned og får fat. Og så en skrue på. Og bare lige håndspændes. Ikke håndværkerspændes, bare håndspændes. Og så lige lås huset fast. Det er jo bare en vippearm til, og den har ingen betydning. Det er bare en vippearm til at hive pæren op. Men lige lås den fast. Så har du faktisk skiftet din pære på din projektor, og så er der 4-5.000 nye timer forhåbentlig. Der findes jo mange ukurante mærker derude af de her pærer til projektorer, og jeg købte også en, der var lidt ukurant, men havde gode anmeldelser. Og den har altså holdt godt. Den har holdt virkelig, virkelig godt. Ja. Det kan godt være Zoe lige. Jeg kravler lige op her. Den der røg, det er altså ikke fordi, at jeg har sat noget forkert sammen. Det er vores e-cigaret. Det kan være, at jeg skal få Zoe til at række mig den her projektor. Nu skal jeg lige derop. Okay. Du skal ikke, ja. Du skal rykke den lidt til højre, for du prøver at se benet næste side. Ja, okay. Jeg er jo gammel ninja. For satan. Ja. Honey, give it to me. Er han? Måske. Er vi der næsten, skat? Så er der alligevel film i aften. Altså, med mindre den her pære ikke virker. Så har vi sgu et problem. Så er vi faktisk klar til at teste den af. Så jeg tænker, vi lige lukker gardinerne. Og så tænder vi projektoren. Og så kan vi se, om vi kan få billede på. Og også, om vi lige kan få stillet den skarpt. Alexa, close bedroom curtain.
Projektoren er oppe. Lad os prøve at tænde den. Der kommer grønt blink op. Det er et godt tegn. Jeg håber, jeg er sat nede med den her pære i orden. Ellers så siger det kabang om lidt. Og så koster det 1000 kroner. Vi kan lige slukke lyset herinde. Alexa, turn off ceiling light. Så håber jeg, at vi får noget BenQ logo på. Det gør vi. Nu er en projektor jo altså bygget til at være i et meget, meget mørkt rum. Så jeg ved ikke, hvor meget I kan se. Jeg kan i hvert fald se, at vi er helt ude af fokus. Og vi skal lige have vores Mi Box tændt her, så vi kan få et signal på. Sådan. Og det er da helt fucked, det der. Vi skal lige have noget fokus. Og så skal vi lige have tændt den her. På projektoren er der sådan en test grid, man kan sætte op. Hvor fanden gjorde jeg fjernbetjeningen, skat? Til projektoren. Nå, jeg har måske lommen. Men jeg har den. På sådan en projektor, der er sådan en test grid, som vi kan aktivere, hvis vi går ind i vores menu her. Så går vi lige hen til test pattern. Test pattern. Der. Og så kan man netop lige få justeret sin projektor korrekt i forhold til vinkel og det hele. Hvad siger du, skal? Det er i forhold til indramningen. Ja, indramningen, og også at den ikke synker eller et eller andet. Jeg tror, det er. Hvad siger du, skat? Er det lead? Det er så smukt, siger hun. Så går vi ned lige og slår det der testpatterne fra. Og så har vi et billede der. Jeg kan godt se. Jeg ved ikke, om du kan se, skat. Kan du se, der er mere lys på skærmen, end der plejer at være? Meget mere. Ja, fordi når man får brugt sådan en projektorpære i de her 4.000-5.000 timer, det mister altså noget af gløden. Så der er ikke fuld smadret på sådan en pære efter 5.000 timer, men det er der da bestemt nu. RepairGuy.dk. Her er nogle Ja, men det spiller bare. Hold op, der er meget lys på den projektor der nu. Ja, super fedt. Super, super fedt. Jeg håber så, så kan man jo. Hov, det skal jeg lige vise jer. Man hopper selvfølgelig ind i sin menu på sin projektor, og så går man ind under lampe settings her, og så går man ned og siger reset lampe. I kan se, at siden sidste reset har den kørt 315 timer, så jeg har den sidste pære her enten eksploderet, har den altså kørt, jeg ved ikke, 5, 6, 7.000 timer eller sådan noget. Vil du reset? Ja, det vil jeg gerne, fordi vi har sat en ny lampe i, så kan man herinde holde øje med, hvor mange timer man er oppe på, og så ved man så nogenlunde, når man rammer de her 4.000 timer, så skal man altså til at tænke på at få skiftet lampen. Tak for i dag. Et stykke BenQ-projektor skiftet. Det er ret vigtigt, at vores filmboks herinde i soveværelset, den virker. Den bruger vi hver evig eneste dag i rigtig, rigtig mange timer. Så det var bare vigtigt at få lavet det. Så kunne I jo så se, hvordan man også gør det. Ha' en fantastisk torsdag. Så ses vi snart igen. Hygge. Hej hej.